research fatigue, det er, når der kommer nogle forskere eller en flere gruppe forskere og stiller de samme spørgsmål. Og det kan befolkningen, altså dem, der får stillet spørgsmål, de kan godt blive lidt trætte af at skulle svare på de samme spørgsmål flere gange. De fleste af dem kommer og skal lave undersøgelser i forbindelse med klimaforandringer og global opvarmning. Og det er jo oplagt at bruge dem, der bruger både altså landet og dem, der lever af havet. Jeg var en isynimatrapmagte, en Landbrugerne, de er jo, altså de er jo ikke afvisende for, at der kommer folk og spørger dem. De vil gerne hjælpe. Det, der de godt kan blive lidt trætte af, det er, at der kommer flere hold i løbet af en sæson og skal have det samme at vide. Så. Jeg ved, at site-manageren arbejder på at få forskerne til at kommunikere lidt mere sammen og ligesom bruge den viden, de får også internt, inden de går ud og ligesom stiller de samme spørgsmål til landbrugerne. Noget for noget, altså vi er jo også interesserede i at vide, hvad de får ud af det, de undersøger, og den viden, de får fra landbrugerne også. Der bliver jo skrevet nogle rapporter, og altså hvad kommer der ud af det? I stedet for viden, der bare bliver hentet og bragt til et andet land, så vil vi også gerne have eller se nogle resultater. Det er jo en kisse, der er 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 en kis